Hej Katja. Du spørger, om man må tage sin hund med på ferie på Færøerne. Og der er svaret faktisk nej. Man må kun tage en hund med til Færøerne, hvis man flytter permanent til Færøerne. Og de definerer sådan nogle ferierejser, kæledyrsrejser, som under 3 måneder. Så, og du skriver, at du kun skal afsted en uge, så det må man faktisk ikke. Man skal have en fast adresse på Færøerne, eller du skal være ved at flytte til Færøerne. Og så udover det med at rejse kæledyrspas, så skal der også være et EU-certifikat, og der er nogle andre regler til, nogle udvidede regler til vaccinationer. Så det korte svar er nej, du må ikke tage din hund med på ferie til Færøerne. Hvis du vil bruge det her svar, så giv gerne lige et like, og husk at trykke subscribe, hvis du vil have andre videoer som den her.